Virker det? Jeg har glemt vinerplukkeren. Jeg har set på YouTube, hvor man bare varmer op her. Mellemrummet mellem vinen og proppen, og så kommer proppen op af sig selv. Jeg håber ikke, den bare eksploderer i ansigtet på mig. Flasken. Også meget lidt luft, ikke? På den her flaske. Den Jo, det er der. tæt pakket. Nu mere luft, der går ud, så nu bedre må det være, ikke? Men man får nøjer på med det der eksplosion, ikke? Ja. Du har taget din der beskyttelse solbrille på. Det er altså, jeg bare briller på. Så den springer igennem, du ser glas, der bare ryger gennem et par briller. Ej, men så må det da lade være med at sende sådan noget på YouTube og alt. Det gør den sgu. Gud ja. Ej, hvor er det pro, mand. Det gør den sgu da. Sådan der. Tjek. Gud, hvor er det smart, det Hvor der. er det smart, mand. Hold kæft, da. Det er meget smart. Det er da fantastisk. Jamen skål.